Godmorgen, folkens. Der er lige kommet nyt skin til itemshoppen. Det her Atlantean Fishstick Titan skin. Sommersplash outfit. Vil I have muligheden for at vinde det her skin her, så tjek videoen. Så skete det endelig. Mit nye merch, Big Banana Merch, er lanceret. I kan få den i t-shirt i hvid og sort, i hættetrøje i hvid og sort. Plus, I kan få jeres eget navn på ryggen med 33, hvis det er noget, I gerne vil have. Det kan findes på www.maxa.dk. Ellers er der link i beskrivelsen. Hashtag reklame for mig selv. Endnu en gang, tusind tak til alle dem, der køber mit merch. Okay, folkens, velkommen til en ny Fortnite-video. Jeg håber, at alle sammen har det rigtig godt. Og jeg uploader ikke normalt to videoer på en dag, men fordi der er kommet nyt Fishstick-skin til itemshoppen, så kommer der selvfølgelig lige to videoer. Og hvis I ikke har set videoen fra i morges dag, må jeg meget gerne lige tjekke den ud. Det er Dødbold og Lillebror tilbage i Fortnite. Tjek den ud, den er mega fed. Men det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Det er nemlig, at der er kommet nyt Fishstick-skin, nemlig sådan et Titan-scale her. Atlantean skin her, virkelig fedt. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, jeg har alle fiskeskins, men jeg er ved at have en del af dem. Lad os lige kigge her. Jeg har det her skin her, og jeg har det her. Der findes jo forskellige fire versioner her. Og så kan jeg synes, der var en eller anden form for soldatfisk. Jeg ved ikke, om der er flere fisk egentlig end det. Ikke lige, hvad jeg kan komme i tanke om, men vi skal have det her skin her. Og I tænker nok, Maxa, hvordan får jeg det her skin her? Jo, jeg vil lave en giveaway på selve det her Fishstick skin her. For at vinde det her mega fede skin her, så skal I selvfølgelig like videoen som nummer 1. 2. Subscribe til min YouTube-kanal. Som nummer 3, så skal I smide en kommentar nedenunder med, hvorfor I skal vinde det her skin her. Som nummer 4, skal I gå ind og bruge min support og creator-kode, twitch_maxa33itemshoppen. Og som det allersidste, skal I tjekke videoen ud fra i morges, som er den der dødbold game mode, og lillebror er tilbage i Fortnite. Den video skal I tjekke ud, og så skal I selvfølgelig smide en kommentar på den video med, at I har deltaget i giveawayen. I skal gøre de 6 ting, og får I muligheden for at vinde sådan et Fishstick skin her til værdi af 1200 V-box. Og det kan jo godt være, at jeg er i gavehumør senere på streamen og giver sådan et par access ud her. Det ser vi på. I hvert fald held og lykke til jer alle sammen. Jeg tænker selv, at vi lige skal købe det her skin her, og så lige have tjekket det ud in-game. Så fik vi sgu lige købt det, og så skal vi jo lige have, vi skal jo lige have krippet faktisk tingene. Og så tænker jeg selvfølgelig også, at vi bliver nødt til næsten at købe action også. Den tænker jeg næsten også lige, vi skal købe. Så dem kripper vi også lige her. Bum bum. Okay, vi har skinnet her. Det ser sgu ret dope ud. Normalt er jeg ikke så fan af 2 PX, men det passer faktisk mega godt til den her, til det her skin her. Og jeg tænker næsten, når man er sådan en form for fiskeskin her, så skal man jo tage og lande op ved de her steder her. Måske nogle af de nye steder her, eller op på øen, eller ja, shark, eller på de der små øer, der er heroppe. Jeg synes næsten, det er oplagt at lande der, altså så skal man lande for Chilla. Det er sådan ligesom en af de to ting. Jeg lander nærmest aldrig for Chilla. Det har jeg ikke rigtig gjort. Skal vi prøve at lande for Chilla? Vi prøver at tage for Chilla. Og så krydser vi penge på, at vi får en god start herfra. Gør nok lang til siden. Det var lige i starten af den nye season, jeg landede for Tilla. Jeg har ikke rigtig landet der siden. Vi har en... Hvad har vi her? En tag. Og vi har en kiste her. Lad os lige se, hvad der er der i. Chuck splashes. Og... Det var godt, at han ikke kunne ramme, fordi det kunne jeg heller ikke i hvert fald. Det var godt nok. Men der var lige en haj der. Det er jo klart, den er jo sulten efter fisk, men... Det er jo klart, den er jo altid sulten efter fisk. Åh, rip, mand. Der kom Aquaman lige og dræbte os der. Rip. Okay, når vi næsten er i det her fiskeskin her, så skal vi næsten tage at lande ved vandet, synes jeg. Jeg synes næsten, vi skal tage at lande ud på den der ø der. Og så ind mod Swaddy der. Jeg har faktisk aldrig landet der, men der er sådan en lille ø der med nogle... Eller er det helt derude med fisketing der? Jeg tror faktisk, det er helt derude, der med det der fiske noget der. Jeg er faktisk ikke helt kommet i tanke om det. Vi tager bare lander... Okay, jeg ved faktisk ikke, om de også har tænkt sig at lande herude. Nå, det får vi at se, om jeg er den eneste, der lander der, eller om de lander helt derovre. Og så skal vi næsten fiske. Altså, why you do this? Altså, han så jo fik våben. Det var bare, han gik lige direkte mod suicide. Og vi kan tage nogle bananer her lige at spise. Men det er jo oplagt at lande herude, fordi det er jo fiskestedet.
Og... Puha! Jeg missede... Godmorgen, Magda. Virkelig, godmorgen, Magda. Jeg kan godt mærke, at jeg næsten lige er stået op. Holy moly, jeg burde ikke fail den her, men jeg halser over lige nu. Altså... Det var... Eddermame dårligt, det der. Plejer der ikke at være et bål her? Der er et medkit herovre. Det er sådan lidt ulempe, når man spiller Fortnite lige efter, man lige har stået op. For lige at lave noget content til jer med det nye skin. Vi hopper lige herind her, for lige at poppe det her. Og så skal vi næsten tage den hunting rifle her med. Oh, der er en eller anden. Amt. Okay. Jeg ved ikke, om det der var en bot, eller hvad det var. Virker det i hvert fald til... Okay, jeg havde ikke engang nogen våben til at starte med. Okay. Jeg tror, det var en bot, det der. Holy moly, et laser. Lad os lige tage det her mine her. Ja. Lad os lige tage den her hunting rifle for reloadet den. Det er nogle intense fight, jeg er i lige nu. Jeg ved ikke lige... Godmorgen, Magda. Jeg siger bare, godmorgen, Magda. Men jeg overlever alligevel på en eller anden mystisk måde. Vildt nok. Men plejer der ikke at være bål herovre, vi lige kan nuppe? Det vil i hvert fald være ret luksus. Det er der. Der er lige et bål til os her. Sådan der. Vi lige poppe det her og løbe rundt om det. Vi har lejerbål her, vi har lejerbål her. Okay, vi skal mod zonen, eller vi har faktisk zonen. Men lad os lige se efter, om der er nogle, nogle ting, vi lige kan få her. Noget big shit, chuck splashes. Så får vi faktisk fuld healing her. Og så kan vi hoppe ind her, så kommer vi derover, så er vi næsten i zonen. Så er vi næsten i zonen. Der er en chest til os her. Flere chuck splashes. Vi burde næsten tage dem, fordi det virker til, at jeg ikke kan ramme med hunting rifle, så... Vi tager bare spiller med den i stedet her. Og flere chuck splashes. Det var jo godt nok, jeg tog dem. Så har vi fire chuck splashes. Og noget XP der. Der var en, der farmede, der huggede i træ der. Så det lige. Lad os lige hurtigt løbe det op, se efter, om vi lige kan komme bag ham og skyde ham. Han er der. Let's go. Der måske ikke lige regnet med, at jeg lige kom derned lige. Boom, baby. Og han havde en P90 også. Lad os lige få skiftet den. Og hunting rifle der. Og så var der en eller anden, der skød efter os dernede. Et eller andet sted. Det var en anden, der skød efter os der. Wow.
Jeg troede, det var ham der var lige dernede. Nå. Jamen, rest in peace, Maxe. Så havde jeg lige fået fuld healing der. Og så kom han. Og vi har et medkit her. Jeg ved ikke, om vi lige burde tage det. Lige hurtigt pop det, hvis det er muligt, selvfølgelig. Lad os lige pop det bare for 20 HP. Hvad gør man ikke for HP, gutter? Og gutinder, selvfølgelig. Og det, jeg tror faktisk lidt på fornemmelsen, at han kom herop fra et eller andet sted. Han blev laser der. Jeg ramte ham for 96, og så ramte jeg ham lige efter. Nå, vi tager hans launchpad her. Og så har vi ham dernede også. Men det var, jeg tror faktisk, det var ham her, der laser os. Vi får lige reloadet nogle af vores ting. Vi tager lige nogle flere her. Oh my god. Are you kidding me? Så der var en eller anden helikopter. Og vi fik en der. Den der helikopter er jo crazy. Den er jo crazy daisy, man. Den er crazy, mand. For big shield her for mig. Og så er der en hernede, lige hernede. Vi skal bare lige jeg tænker lige, vi kan lige så godt lige få farmet en masse mats her, fordi fik det godt nok formodet næsten at bruge alle mine mats der på dem. Og vi brugte også launchpad der. Der er en her i nærheden. Ham der er skyd på. Han må have været her i nærheden af.
Og vi har et launchpad til herover og luksus. Og vi har et bål her. Så kan vi lige få fuld HP her. Det er lige ved, at vi skal tage bandage med, i stedet for hunting rifle. Rip mand, rip mig mand. Jeg troede han havde mindre HP end hvad han egentlig havde. Så det var derfor jeg fyrede med P90, men han havde formodet at få fuld healing her. Well played fra hans side af. Det var allerede en fight for rimelig lang tid siden vi tog med ham der. Men folkens, det var første game, eller anden game i dag jeg lige stod op. Dårlig undskyldning Max, men jeg håber I nød den her video. Det var egentlig bare fordi jeg gerne vil vise jer det nye fiskeskin og lave en giveaway på det. Så held og lykke til alle sammen, og så må I egentlig bare have en fortsat god dag. Og så vil jeg bare sige, at jeg er live senere med nogle subgames. Så hvis du vil spille med mig, så skal du egentlig bare være subscriber på Twitch. Det koster 39 kroner, og så kan du spille Fortnite med mig. I hvert fald så ses vi i min næste video. I må have det som det ser ud mega godt. Okay. Hej hej. Max again, yeah. Er vi enige eller hvad? Det er Max again. Er vi enige eller hvad?